Hej og velkommen tilbage. Jeg tænker lige, jeg ser lige hvad. Jeg kan lige smide alt muligt crap her. Ting vi ikke rigtig skal bruge. Pushener. Vi tager lige at lave nogle af de her. Som sagt, nå, det kan vi ikke. Nå, så det går med. Det går med. Nå, vi tager den her, og så synes vi skal tage et kig på skibene i dag. Og den her gang, så kommer til at være det her skib først, tænker jeg. Det så ikke så spændende ud fra, så derfor så tager vi den ikke så spændende ud fra først. Og det fede er, at vi kan gå direkte hen til den uden nogle problemer. Yes. Okay. Der er den her. Den tager vi. Vi skal også kigge på den. Var det mig, eller var der et eller andet? Nej, okay. Var det det? Var det? Vi kigger rundt om. Der ligger ikke et eller andet gennem. Nej. Okay, det er okay. Der var ikke noget gemt der. Noget gemt hos dig. Nej, der er ikke noget gemt der. Der, så. Ej, der er to. Ej, hvor fedt. Så vil jeg ikke drikke den endnu, fordi det kan være, det kan lave flere. I don't know. Det er sådan, det fungerer i virkeligheden. Det er ikke to. Det blev til flere. Hvis altså det er samme køn. Eller ikke samme køn. Okay, ja. Det her det er rigtig interessant, fordi at det her, det er nede i vandet nu. Nede i havet nu. Oh crap. Okay. Det betyder simpelthen bare, at der kan være en haj. Der kan komme en haj. Og det... Det bryder jeg mig ikke om. Jeg bryder mig ikke om hajer. Okay. Jeg ved godt, I tænker om mig. Hold op. Men sådan har jeg det. Nogen kan ikke lide andre ting. Jeg kan ikke lide hajer. Kan jeg det ned? Nå, det kan jeg ikke. Nå, lad os åbne døren. Okay, så her. Der er noget bandage. Det tager vi lige. Og okay. Var det alt? Åh, der er et skab her. Okay, nice. Nice. Der var lidt. Skal vi prøve at se. Der er noget her. Nej. Okay, super. Så smutter jeg ind igen. Det var det, der var på det skib. Lad os lige se, om der er noget andet her. Altså, jeg ved ikke rigtig, om jeg har fået en idé om, at jeg måske ikke lige kan lide hajer. Fuck! Der var en slange her! Fuck! Okay. Der var en slange. Åh, hvad er det for? Hvorfor bliver det så mørkt? Hvorfor? Hvad fanden? Fifu. Hvad er det for lortevejr? Jeg har ikke set det her vejr før. Okay. Vi saver lige, og så sover vi lige. Og så håber vi på, at vi krydser fingre på, at der ikke er så fucking spooky bagefter, mand. Okay. Okay, det er stadigvæk tåget. Wow, okay, det prøver jeg ikke. Jeg ved ikke, om der er sådan nogle... Men det er mig selv, der ligesom har valgt det, så det er sådan lidt... Sådan lidt dumt. Okay, empty bucket. Ja, jeg ved det godt. Der er ikke kommet en skid ud af det her endnu.
Ja. Oh shit, jeg skal have noget. Jeg skal have noget væske. Kan der også, altså. Sådan der. Jeg vil gerne have den. Hvor kan jeg ikke få den? Det irriterer mig, det er grænseløst det her, altså. Okay, er der en chance nu? Kan jeg få den nu? Skal jeg virkelig hugge ned? Okay, fint, jeg hugger ned. Gider jeg ikke det her mere? Hugger den ned. Kan den lære det? Altså, er det bare mig? Er det bare en slange lige pludselig, altså? Jeg ved godt, der var en slange, så jeg ved godt, det ikke var mig, men hold da helt op, hvor ubehageligt alligevel. Sådan der, jeg skal bruge dig. Jeg skal bruge dig nu, faktisk, så ned vi over med dig, og så... Og så drik. Wow, okay, der er også kommet bølger på. Okay, der er sket en del siden sidst. Hvad med dig? Kan du overleve lidt? Du har en. En vand. Det er super fedt, du har en vand. Og de her, de hjælper ikke en skid. Nå, lad os se, hvad er det, jeg, hvad er det, jeg har fået? Lad mig kigge på det, men så... Kan det her spooky place her bare... Ja. Så sætter vi her. Og så ser vi her. Der, så ser vi lige, hvad der er herinde. Der er sådan en, der er en nødpistol. Noget tøj eller andet. What? Hvis, nødpistol. Okay. Her har vi noget engine parts. Vi har noget bandana. Jeg tror, vi laver det her over. Den her. Det bliver sådan et kit. Okay, det gjorde det så ikke, vel? Sådan der. Drop it. Drop it like guitar. Drop it. Så gør vi sådan her. Så kan man gøre sådan. Og sådan, og sådan der, og så gør jeg sådan der. Jeg ved ikke, er det så fordi på et tidspunkt, vi tænker, at de vil have sådan en helikopter ind, og sådan noget, man kan blive reddet, eller hvad er det, der sker? Det skulle være så meget fedt. Og nu er jeg sådan helt, jeg er helt freaked ud af det, fordi der lige var den der. Og det er sådan virkelig skummelt vejr, altså. Kan jeg ikke, please, kan jeg ikke få lov til at sove igen? Et eller andet. Så vil jeg helt gerne sove igen. Hvornår bliver det dag? Klokken 6 om morgenen. Okay. Vi kan se herude. Der kan I se, månen er ved at falde ned. Og det begynder at blive lyst. Jeg ved ikke rigtig, hvad der sker med mig. Det er sådan helt, jeg synes, det ser sådan helt mærkeligt ud. Eller er det bare mig? Sæt mig lige også det her op. Åh ja, okay. Det var ikke... Nej, det vil jeg ikke. Man skal virkelig lige huske på at få lagt noget brænde på, inden man kan starte ilden. Bare lige så jeg ved det. Så, god idé. Det gør. Puha. Ubehageligt. Jeg kan ikke komme over den slam der. Nej, jeg ved godt, nu er det midt på dagen, altså. Nå. Super fedt. Jeg kan ikke komme over den slange. Ej, hvor irriterende, altså.
Maja, tag dig sammen. Tag dig sammen. Nå, vi skal have... Det her afsnit skal vi også bygget lidt. Vi får mange spændende ting i det afsnit. Det er lidt rædselslagen over skide båd og vand, og der kan komme hajer, og der var ikke nogen hajer, og jeg var bare, ved ikke, pylrød, må man sige. Og så har jeg angrebet en fucking slange, altså. Hvad sker der for det? Slange. Jeg kan ikke lide slanger. Jeg kan godt lide dem i real life. Altså de der slanger, som der ikke er giftige eller noget. Jeg kan ikke lide dem her i spillet. Det må jeg nødt til at være vildt nederen og sige, at jeg kan ikke lide i spillet. Okay. Så. Er vi enige om... Jeg tror, vi kan hurtigt være enige om, at den anden, den er allerede i gang med at føre, den har allerede en. Jeg kan ikke lade være med at spamklikke mus, når det er, jeg er simpelthen så utålmodig. Og jeg ved godt, det går hurtigere, men... Så føler man, at man laver noget mens. Sådan der. Vi dropper den. Vi dropper den der. Godt nok, jeg kan se, den har ikke kommet videre, og den er ved at komme videre. Og så ved jeg jo ikke, om det er fordi, at jeg skulle putte vand i den. Men det giver bare ikke så meget mening. Ja, jeg ved godt, you need to find water. Need to find some water. Og nu skal vi passe på, hvor vi går, fordi der er åbenbart slanger. A coconut man. Og deroppe er der nogen. Okay, nu prøver vi igen. Hop. Yes. Skal jeg lige kredsen, hvorhen, hvad fanden? Nej. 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 Don't leave me. Sådan der. Drink. Sorry. Drink. Så er der ikke mere. Super. Så har vi lige købt en lille smule tid. Oh shit. Er det ikke her, den der slange var? Jeg tror bare, hvis vi holder os herud. Den. Fuck. Den. Kan vi kaste noget efter den? Det ville bare være oplagt, hvis man kunne det. Nå, lad os se her. Vi skal have et våben. Vi skal have et eller andet, så vi på et tidspunkt i hvert fald kan dræbe den skide slange, altså. For den skal bare ikke have lov til at leve på mit område. Prøv at tænke, hvis der kommer flere slanger lige pludselig, og så har jeg bare slanger over alt, og så dør jeg, og... Der kan ske så mange ting med mig. Men med den note, tænker jeg egentlig, at vi siger tak for i dag, og så holder jeg lige øje med den der, og jeg skal finde ud af, hvad lige er den der fungerer. Men ja, jeg vil få noget mad til ham manden her. Jeg ved godt, jeg lige droppede kniven. Så der. Jeg vil lige få lavet ham noget mad. Og så ses vi ved næste gang. Pas rigtig godt på jer selv. Og vi ses. Hej hej.